Nå, vi er ude i Saltstrømmen. Her har vi Lasse. Lasse, er du glad? Jeg er så glad. Hvorfor Lasse? Hvad er det, du vil vise os? Den her fine lille. En fin lille helfører. En lille skruerte. Hvad så Lasse? Hvor meget vejer din fisk? Den vejer præcis. Men det bliver lige pludselig i tvivl. Ej, der står det hiver i den, mand. Jeg hiver ikke noget som helst. Jeg er nok kun 8,5 desværre. 8,5 kilo. Var den hård forplasse? Hvordan føltes den hugget? Det føles hårdt. Det ikke var en fis. Nå, det var en sten. Tog den nogle vilde udløb? Nej. Nå. Men du er glad alligevel? Jeg er så glad. Prøv lige at komme og fylde den her grimme havskab, mand. Vi kommer her. Lasse siger, han har taget med alene med. Lasse, jeg savner dig. Jeg vil gerne, at du kommer hjem.